got the landing on tape? Would you got the landing on tape? Okay. Look, hefty, what a fit. Oğlum şey ya, 3-4 tane müşteri geldi, onlarla konuşuyorum. Öyleymişiz yani. Değil mi? Karı mıydı? Karıydı. Sådan. Ja. Og tager mig lige rundt herude. Ja, op. Jeg kunne slet ikke orientere mig om, hvor I var, før I var ude over vandet. Det var det rigtig højt op. Ja. Jeg kan godt mærke hele opdriften inde ved bjerget, ja. Enormt ja, men de kunne ikke lige få styr på stangen deroppe. Bye bye. Thank you for the treatment.